Hej, det er Dan fra danjohansson.dk her. I den her video vil jeg tale om det her overordnede tema, som jeg har kaldt for 5G, den nye verdensorden og Internet of Things. Det er et stort emne, som binder lidt sammen med alt det, vi oplever omkring os lige nu, omkring udrulningen af 5G og det her Internet of Things-paradigme. Jeg tror for mange mennesker, der er det en lidt abstrakt størrelse. Hvad er det egentlig, Internet of Things er? Og hvordan kommer Internet of Things til fuldstændig at ændre den måde, vi lever på som mennesker i dag? Hvordan kommer det til at ændre den verden, du lever i i dag? Det er noget af det, som jeg tror er vigtigt at få belyst, sådan så at du ved, hvad der kommer til at foregå. Jeg har brudt det ned i 5 subtemaer, undertemaer, som jeg lige hurtigt vil læse op for dig. Bare sådan så du ved, hvad det er, du kan forvente af videoen her. Ellers så står det også over i siden, hvis du er på en computer, eller over eller under på din mobiltelefon, de her punkter her. Men de 5 punkter, jeg kommer ind over i den her video her, det er 1. Hvad går den nye verdensorden egentlig ud på? Hvad er det for noget? Nummer 2. 5G, den nødvendige infrastruktur til den nye verdensorden. Nummer 3. Jeg kommer til at snakke om, at det her med Internet of Things, det globale dataindsamlings- og overvågningssystem, som fører os imod transhumanisme. Det kommer du til at vide meget mere om, hvad er om lidt. Og nummer 4. Påvirkningsloven plus under Rusland-minet, lige med global kvælning af små uafhængige medier. Og nummer 5, det samlede billede, total overvågning plus total digitalisering plus kvælning af alle frie stemmer, lige med digitaliseret fascisme. Det er sådan en konklusion, som vi gerne skulle lande på om et øjeblik, når vi har været igennem de andre punkter her. Så hvis vi starter fra en ende af, så er punkt 1 jo det her med, hvad går den nye verdensorden egentlig ud på? Og der er det et spørgsmål om at gøre det, vi har snakket om så ofte her. Det her med at begynde at tænke i helheder. Og kigge ud på verden og se, hvad foregår der rent faktisk. Og det, der rent faktisk har foregået non-stop siden starten af 70'erne, 1972, hvor vi gik med i EF, det har hele tiden været det samme, hvis du lægger mærke til det. Og det er hele tiden centralisering af magt. Den nye verdensorden handler i ekstrem grad om centralisering af magt. Allerede i 1972 starter den proces, med at vi går ind i det indre marked, og man begynder at centralisere nogle fælles spilleregler omkring vores handel. Efterfølgende, så som årene er gået, som du kan se, så er det begyndt at brede sig mere og mere og mere ud, og i dag der har vi Europakt Plus, og vi har den europæiske finanspagt, og vi har CETA-aftaler og alle mulige andre ting, som har afgivet langt, langt det meste kontrol over vores nation til EU. Så hvis man forstår den nye verdensorden, der hvor vi er lige nu, i det her øjeblik, sådan cirka i dag, så handler det om, at man har afgivet rigtig meget kontrol og rigtig meget suverænitet til nogle, ganske få store enheder i form af unionerne. I vores tilfælde der er det den europæiske union, så amerikanerne har selvfølgelig United States, som jo også er noget med en enhed, altså en union af stater derover. Og så er man så i gang med også at lave en union, som kommer til at dække den asiatiske region, og man er også ved at lave noget, der hedder den afrikanske union. Så man laver altså overordnet set de her 4 store globale unioner. Og de er alle sammen det til fælles, at de som centraliserer magten på meget, meget få hænder. Altså den politiske og økonomiske magt, og den politiske og økonomiske politik, og den militære politik, bliver lagt på meget, meget få hænder. Det vil sige kontrollen over staterne. Så det er sådan den nye verdensorden, der hvor vi er. Det man så vil videre, det er, at man vil ikke kun have kontrollen over de politiske systemer, man vil også have kontrollen over os som individer og over os som mennesker. Og det argument vil jeg forsøge at klargøre over de kommende punkter her. Så her kommer 5G, så kan vi sådan set allerede nu hoppe lidt videre til punkt 2, fordi hvis man forstår, hvad den nye verdensordens næste fase er, altså den fase, vi er på vej ind i nu, hvis vi kigger lidt ind i krystalkuglen og ser, vi er på vej hen, så skal man vide, at det her med 5G-udrulningen og Internet of Things, det er det næste gigantskridt i den her proces. Det første skridt har været at få centraliseret den politiske magt og gøre, at de nationale demokratier næsten ingen magt har tilbage, hvilket vi jo også kan se her. Vores økonomiske nedskæringspolitik er jo den samme ligegyldigt, hvem vi stemmer ind, og det skyldes, at EU har overtaget alt det der igennem finanspakten og Europakt Plus, som jeg nævnte lige før. Men altså, det næste skridt videre kommer til at hedde 5G og Internet of Things, som så føres videre mod noget andet, som jeg også kommer til at snakke om lige om lidt. 5G har vi jo snakket meget om her på kanalen, og heldigvis også nogle få andre steder i Danmark, er det begyndt at komme noget debat om det her med 5G, på trods af, at pressen overhovedet ikke vil behandle emnet.
så er der nogle fantastiske mennesker, som David Vetche og Tabt Tråd og flere andre, eller faktisk ganske få andre stemmer, inklusive undertegnet, en lille håndfuld, som forsøger at råbe op og gøre opmærksom på det her 5G. Og indtil videre, da vi snakker meget om det store problem med 5G, er EMF-strålingen, og det er et gigantisk problem. Men der er langt flere, og jeg har ikke kunnet komme med dem alle sammen på en gang, for det er for overvældende. Så vi tager det sådan lidt i etaper, og nu er vi altså nødt til, hvad er det egentlig for et samfund, 5G og Internet of Things skal føre ind i dit liv nu, over de kommende år. Jamen 5G er så det her nye, jeg kan sige, det er infrastrukturen. Infrastrukturen til det, der skal til at komme ind, som hedder Internet of Things. Og Internet of Things, det er et kæmpestort paradigme, som jeg kommer på en øjeblik. Jeg skal bare lige huske at runde mit punkt nummer 2 af med at sige, altså at 5G er simpelthen den nødvendige infrastruktur for, at the new world order overhovedet kan lade sig gøre. Hvis ikke 5G kommer ud og kan lave de her lynhurtige transmissioner mellem alverdens små enheder overalt på jordkloden, så kan man nemlig ikke indsamle den data og gennemføre den kontrol og den overvågning, som er nødvendig for, at the new world order kan blive til noget. Og som jeg startede med at sige, så the new world order går ud på hele tiden at centralisere magt på færre og færre hænder. Det handler om at overtage mere og mere magt over naturlige ressourcer, men også mere og mere magt og kontrol over individet, altså over dig, i de enkelte stater også. Så 5G er fuldstændig nødvendigt, er altså den her infrastruktur, det system, der skal bruges, for at Internet of Things at komme ud, og for man så at komme videre til næste fase, som jeg skal til at tale om nu, som handler om det her med den totale kontrol over dig. Det fører så videre til punkt nummer 3 i videoen her, som er IoT, altså Internet of Things-paradigmet, som er på vej nu. Og det er ikke nogen sådan større hemmelighed, det kan bare google. Internet of Things, IoT, det er noget, alle virksomheder skriver helt vildt meget om det. De store finansielle magasiner og nyhedstjenester skriver helt vildt meget om det. Regeringerne skriver om det, fordi de elsker Internet of Things. Internet of Things er nemlig også et gigantisk finanseventyr. Det er måske det største finanseventyr i virkeligheden, siden man opdagede olie. Altså man forventer virkelig, at det her det bliver gigantisk. Så hvad vil Internet of Things? Hvad går Internet of Things ud på? Helt enkelt forklaret, der går Internet of Things ud på, at man vil chippe alt og alle med noget, der hedder RFID-chips. Det er sådan nogle, der allerede nu sidder på visse varer, når du går ind ud af butikkerne og sådan noget. Bitte, bitte små enheder. Og man vil putte de her chips ind i alting. Og det lyder sådan lidt dramatisk, men de kommer til at være i alting. Som du måske allerede har set, at der kommer nogle reklamer nu, hvor det kommer til at være IoT-chips i skraldespandene, sådan, så de selv kan sige, om de er tomme eller ikke er tomme osv. Og som altid vil hele det her paradigme blive ført til dig ud fra et overordnet begreb, som du skal være meget opmærksom på, for det er sådan, man får os alle sammen til at sige ja, og det er bekvemmelighed. Simpelthen fordi det er nemt, så ved man, at folk typisk vil acceptere de her nye teknologier, også selvom det vil betyde den totale afgivelse af det sidste friheds, hvad kan man sige, de sidste ting, de sidste friheder, du har som menneske. Det er dem, der vil blive afgivet, men du kommer til at bytte dem med bekvemmelighed, så dit liv vil på nogle områder blive endnu nemmere. Så det, jeg vil lokke dig til nu her, bare for at komme nogle eksempler på, hvad Internet of Things, hvordan verden kommer til at se ud med Internet of Things her. Der vil jeg lokke dig til at kigge over på min kildeliste, hvis du har den inden for rækkehed, Vitte. Det kan godt være, at du ikke kan klikke på den, for så ryger du væk fra videoen her, men jeg kan så fortælle dig, at hvis du lidt senere klikker på f.eks. punkt nummer 1, der har jeg skrevet, babyer skal påklistres med EMF-enheder, der både skal sidde i blæen, det vil sige tæt på de reproduktive organer, på hjertet og ud for milten. Og der har jeg så linket over til en stor artikel om det, der hedder, jeg skal lige op i toppen her og se, hvad der står. Den hedder 13 Smart Products for the Internet of Toddlers. Så hvis du skulle være i tvivl, så skal babyerne altså også med Internet of Things, og det skal du selvfølgelig også. Det, man skal forstå med Internet of Things, det er, at det ikke er noget, der skal med Internet of Things. Det er alt. Det er alt, der skal med Internet of Things. Det er, når du åbner køleskabet. Det er, når du tager en liter mælk ud af køleskabet. Så kommer du til at sætte en RFID-chip på det, og så kan man registrere, når du tager en liter mælk ud af køleskabet. Det kan komme til at betyde, at den toiletrenser måske lige frem, der sidder og renser dit vand, du ved, så det ikke lugter helt bestemt ud på lokum, da man sætter sig ind på kanten af toilettet. Der kan man teoretisk også sagtens med en lille chips i, og så kan du få en lille sms eller en lille smart besked, hey, nu er din toiletrenser løbet tør, du skal skifte den. Og samtidig så får toiletindustrien alt at vide om, hvornår du skider, hvad tid på døgn du skyller dit lokum, hvad tid på døgn du går ned og tager mælken ud af dit køleskab. Men tilbage til det med babyerne.
bare for at gøre det helt klart, hvis du klikker med den artikel med de der 13 smart products, der kommer selvfølgelig langt, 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 langt flere. Det er bare et lille eksempel, en lille udpluk. Så vil du kunne se søde, hyggelige billeder af en baby, der for eksempel har sådan en lille plastikdims siddende lige her på hjertet. Der skal babyerne så have, altså med andre ord, have en lille EMF-enhed. Og så er vi tilbage igen til det med strålingen. Altså kommer til, fordi alt Internet of Things har jo det til fælles, at det kan altså kun lade sig gøre, fordi det sender via Wi-Fi. Det kan kun lade sig gøre, at noget som helst kan måles og registreres, for det skal jo sendes frem og tilbage mellem computersystemerne, for at noget kan måles og registreres. Det tror jeg, vi alle sammen er fuldstændig enige om. Og det kræver jo altså, at der kommer til at sidde en lille chip på brystkassen, lige ud fra hjertet på baby her. Og så ved jeg som sagt allerede nu, der er nogen, der siger, det er konspiratorisk, det kan muligt være rigtigt. Og det er som altid, fordi man ikke har lavet researchen. Så derfor så har jeg jo som sagt lagt linket, og der vil jeg anbefale, at du ruller lidt ned på listen på, ikke gør det lige nu, som sagt, for du risikerer at ryge væk fra udsendelsen her. Men der kan du klikke ned, eller scrolle ned, så kommer der, der hedder Mon Baby, der ligger en sød lille baby, kan jeg love dig, i lyserød tøj. Og der ligger så sådan en lille sensor her, som er syet ind i tøjet, sådan en lille rund EMF-enhed, som så samler alle data op, baby. For eksempel åndedræt, og hvad står der mere her? By using a sensor to monitor a newborn's breathing, movement and temperature. Og selvfølgelig vil hen ad vejen også kunne måle hjerterytmer og alle de her ting. Og det er så meningen, at det skal gøre, at forældrene kan overvåge deres baby hele tiden. Så slipper man også for at være sammen med sine børn. Det kan jo også være rigtig smart. Men altså, alene den enhed skal altså sidde lige ud fra hjertet. Og vil selvfølgelig så også konstant sende EMF-stråling ud. Og også ind i baby, som vi ved har de svagest mulige modstandsmuligheder i forhold til EMF-stråling. Fordi en babys krop har meget, meget færre modstandskilder, kan man sige, end du har. Er ikke engang er på ingen måde færdigudviklet. Det er simpelthen noget af det mest enkle og nemme at ødelægge cellestrukturerne i en baby, fordi at de har slet ikke samme modstandskraft, som vi har som voksne. Hvis du kigger videre på den liste, vil du også kunne se, at som sagt, at man putter også ind lige ned på foden, helt ned, hvor fodlænkerne sidder på voksne mennesker, der er i fængsel. Der sidder, kan du også se en anden model, der som baby kan bruge. Og du vil også kunne se, det bliver brugt, sådan, der sidder sådan en grøn sele nærmest, og så sidder den lige ud for milten, hvor vores største mængde af blod er til stede i baby. Og på den måde kan man så også få bestrålet blodet i kroppen mest muligt effektivt med den her EMF-enhed. Selvfølgelig vil enhver producent sige, at det ikke er det, der de vil. Og mit gæt er, at det er heller ikke det, de vil. Jeg tror, at fleste har hederlige intentioner, det vil jeg skynde mig at understrege, men det ændrer ikke ved, at virkningen bliver EMF-stråling. Og så er der i øvrigt også en smart blæ, der er på vej, og den er der mange producenter, der er i gang med, der er også med på listen, jeg har linket til her. Og der vil du kunne se, at smart blæen, den kommer jo så til også at kunne måle, hvornår baby pisser, hvornår baby skider. Og vigtigst af alt, så sidder der jo sådan en lille EMF-chip i smart blæen, ellers kan den ikke fungere, og den kommer også til at sidde ganske tæt på de reproduktive organer hos baby. Og på den måde kan du så regne ud, at så kan vi hurtigere få effektueret den her steriliseringsproces også, sådan så vi kan få løst befolkningsproblemet. Så på den ene side set, så kan man altså tjene en hel masse penge på alle de her produkter. Du kan høre, hvor mange der kan komme. Det er jo endeløst, hvad man kan komme med idéer, fordi i hele IoT-paradigmen som sagt går ud på at måle og registrere alt. Altså man måler, registrerer og samler data på alt. Hvornår du skylder at lukke, hvornår baby skider i bukserne, hvornår skraldespanden er fuld, hvornår skraldespanden er tom, hvornår du tager mælk ud af køleskabet osv. Så altså, der kommer simpelthen til at sidde chips direkte også ved vores børns kønsorganer. Og der kommer til at sidde chips ud fra deres milt, der kommer til at sidde chips ud fra deres hjerter. Og det kommer der selvfølgelig også til på os mennesker, og man vil som sædvanligt sælge det på alle de her smarte måder ud fra begrebet bekvemmelighed. Det næste, som er vigtigt, er stadig punkt 3, for det er det vigtigste punkt, jeg har med i dag, som er det her med, at det globale dataindsamling og overvågningssystem, som fører os mod transhumanisme, at det er det, Internet of Things i virkeligheden går ud på. Og nu har vi snart lidt om babyerne, men du skal selvfølgelig vide, at os voksne slipper heller ikke. Derfor har jeg linket til et par eksempler på britiske medarbejdere og svenske medarbejdere, som i de her år lader sig frivilligt implantere, nogle gange betaler endda selv, for at få en chip under huden, altså the mark of the beast, som allerede blev beskrevet i Bibelen, at få det her, den her chip implanteret under huden. Og de er meget glade for den, fordi det gør alting meget nemmere. De slipper for selv at skulle tjekke ind og ud, når de går ind og ud af deres arbejdsplads, og de behøver ikke at tænke på at betale, de kan bare lægge hånden på, sådan så du allerede træner til med kortet, jeg har nævnt i andre videoer. Og så bip, så bliver de registreret. Så man chipper altså også medarbejderne rundt omkring på arbejdspladserne, og den trend selvfølgelig brede sig
Og det er en naturlig del af hele det her Internet of Things-paradigme, at alt skal chippes, og selvfølgelig også mennesker. Det er også derfor, vi ligesom vender os til allerede, prøv at forestille dig, alle de her børn, der kommer ud, alle de her babyer, som har vokset op med at have chips siddende rundt omkring på deres krop, ikke implementeret, men siddende for eksempel som den, jeg snakker om før, der sad nu på milten, det var en sød lille grøn skildpadde, ikke? Det er det formet som, det er ikke noget, jeg forstår. Det kan du bare gønne at se bagefter. Det er en sød lille skildpadde, der sidder dernede. Så børnene vokser op med en masse dejlige minder om, hvor skønt det er at have chips alle vejen. Det bliver det mest naturlige i verden, at selvfølgelig skal vi have chips implanteret. Man bruger også chips, som du kan se, til sundhedsregistreringer. Jeg skal bare lige sidde og kigge, for jeg sidder lige og kigger. Jo, det er min punkt nummer 4, hvor man kommer til at bruge implanterede chips, som kan anvendes til at monitorere alle dine kropslige funktioner. Så ikke alene kan du bruge det til at betale med, det er også meningen, det skal måle din hjerterytmevariation, det er meningen, det skal måle, hvordan hele din kropskemi er, og hvordan du har det. Og det er som vanligt blive forklaret med, så kan lægerne hurtigere gøre noget. Man kan hurtigere gribe ind, og man ved allerede, hvordan du har det, før du selv ved det. Men så du også kan se det, så betyder det jo også, at der er ikke noget tilbage af dig. Det håber jeg, du tænker lidt over. Det betyder, at der er ikke noget tilbage. Du har ingen frihed. Hvis du går med på den her, så alt væk. Du har givet alt væk. Du er ikke fri mere. Internet of Things-paradigmen har jo også det til fælles, at det opsamler alt det her gigantiske databaser. Alt fra, hvornår du skider, til hvordan dit hjerte slår. Til din sundhedsdata, til hvornår du løber ture, til når du ikke løber ture. På den måde kan man få, ikke kun i dag har vi jo meget kraftig profilering gennem alt det, du giver væk i Facebook. Men med Internet of Things kommer man til at vide alt om dig. Alt. Altså virkelig alt fra, som sagt, hvornår baby skider i bukserne, til hvordan dit hjerte slår, til jamen alt, du overhovedet kan forestille dig, hvor meget sved du har på huden, alt. Man kan jo måle det hele med de her chips, og så simpelthen sende det ind. Det betyder, at man er ved at opbygge det samfund, som jeg også nævner i punkt nummer 3 her, det her nye svære ord, som vi kommer til at snakke mere om, og er nødt til at snakke mere om nu, som jeg ikke har haft lyst til at snakke om længe, men vi bliver nødt til at snakke om det nu, for det er det, der kommer. Og det hedder transhumanisme, altså transhumanisme. Og transhumanisme, det er elitens, det vil sige topsnittlernes, idé om et samfund, hvor at mennesket skal blive mere og mere som guder. Det er jo også satans dagsorden, hvis du gider at læse Bibelen en dag. Og måden, man vil gøre det på, det er, at man vil upgrade os. Man vil give os flere og flere upgrades, og alle de ting, Gud ikke har sørget for, dem skal vi have koblet op på digitalt i stedet for. Så får man alle mulige ting, vender os til tanken om, at først har du fået en chip, så er du ikke så langt til også måske at få et eller andet kunstigt bygget i ørerne. Så er der heller ikke noget underligt pludselig at få linser i øjnene, som gør, at du begynder at se en fiktiv virkelighed noget af tiden. Altid i starten kun noget af tiden. Og så hen ad vejen bliver det mere og mere almindeligt. Og hvad hedder han? Ham, der har lavet Tesla-fabrikkerne, Elon Musk, han har også udviklet et nyt produkt, der hedder Neuralink. Det behøver du heller ikke tro på, det kan bare linke. Elon Musk, han er en meget, meget kendt finansfigur, meget virkelig det her. Og der er interviews, hvor han sidder og snakker om Neuralink. Og Neuralink, det er en væske, man kan sprøjte ind i din hjerne. Og ved hjælp af den væske, du får sprøjtet ind i hjernen, så bliver din hjerne så permanent omdannet, sådan så du kan koble din hjerne direkte op til digitale enheder. Og så kan du godt se, så begynder vi efterhånden at kunne se, hvad Internet of Things i virkeligheden går ud på. Og det er at få alle mennesker koblet op digitalt til kæmpe store centraliserede databaser. Der er ingen fiktion i det her. Du kan bare klikke på linksen, jeg har lagt med, eller google det. Det er meget grundigt dokumenteret efterhånden, at det er det, Internet of Things går ud på. Alt skal hookes op til Internet of Things, og selv de helt store finanssider skriver helt åben om det her. Så der er ikke noget sådan konspiratorisk. Du har bare ikke hørt så meget om det. Vi snakker ikke om det, men det foregår alligevel. Ligesom du ved med 5G, vi snakker ikke om det, men det foregår jo alligevel. Du kan se, at de sætter antennerne op, og regeringen har jo sendt planen ud. Så det er planen, det er det her med transhumanisme. Så hvis du kigger lidt på det på den her måde, så det, der foregår, er, at man er ved at opbygge et system igennem 5G og Internet of Things, som gør, at alle levende organismer, som er noget værd, det vil sige stilles børn og voksne osv., bliver koblet op til det samme globale system. Vi kommer alle sammen til at blive hugget op på nogle kæmpe store databaser. Samtidig gør man det, som du kan se, at man begynder at udfase kontanterne. Det betyder også, at du kan ikke længere frit handle mere. Snart vil det være sådan, at du kun kan handle med dit kort,
Derefter vil kortet blive udfaset med den chip, der sidder på der, og så vil der komme mere og mere om det der med det naturlige ting. Det er ikke lige nu, det kommer først om nogle år, men der vil det mere og mere naturligt, det der med chippen, fordi det er meget nemmere. Man kan jo måle alt, der er så mange fordele, det er det hele, jeg snakker om. Det her med alle fordelene og bekvemmeligheden. Så man vil snart putte den her chips på dig også. Igen, det er der mange, der siger, det tror jeg ikke på. Godt, kig på linksene, google selv. Det er allerede fuld gang, og det er ikke, som sagt, det er ikke der fase, vi er ved lige nu, men det er den, der følger med sammen med Internet of Things-paradigmet. Så hvis du kigger, så begynder der sådan at samle sig et billede nu, hvor du kan se, at alting faktisk hænger overraskende godt sammen. Den totale digitalisering af alting, udfasning af kontanterne, som gør, at du bliver nødt til at lade dig digitalisere mere og mere. Vi har også fået digitaliseret alle de statslige funktioner, er jo efterhånden digitale. Vi har nemlig det og alle de her ting. Der er ikke rigtig længere nogen måde at slippe udenom. Og det er pointen. Der er ingen måder at slippe udenom. Vi skal alle sammen kobles ind i Internet of Things. Du skal være en Internet of Things. Du skal være en ting i internettet. Dine babyer skal være en Internet of Things. De skal være en ting i internettet. Og der er en lang række fordele for eliten med det her. For det første kommer man til fuldstændig at kunne profilere dig, som nævnt. Der bliver fuldstændig overvågning af alt, hvad du overhovedet foretager dig. Babyerne og os voksne bliver udsat for EMF-felter overalt. Det betyder, at vores reproduktive systemer meget nemmere og hurtigere kan gå i stykker. Og det betyder, at vi kan få befolkningstallet gevaldigt ned. Og der vil komme en eksplosion selvfølgelig i sygdomme osv., som altså med diffuse sygdomme, ingen rigtig kan forstå, som vi så kan gå i behandlingssystemet for, så medicinalindustrien også kan komme til at tjene styrt med penge på det her. Medicinalindustrien er jo rigtig langt fremme, som jeg også viser dig i, det var punkt nummer 4, implanteret chips kan anvendes til at monitorere alle koblede funktioner. Medicinalindustrien er rigtig langt fremme med det her, super interesseret i det, fordi man kan spare rigtig mange penge, samtidig man kan tjene helt vildt mange penge ved alt det her. Så det betyder altså, at vi får det her samfund, hvor vi alle sammen er chippet, vi alle sammen er en del af den her store digitalisering. Alle dine personlige friheder giver du gradvist væk til gengæld for hurtige fordele her og nu. Og du bliver fuldt ud profileret, alt fra for din kropslighed til alt, hvad du overhovedet foregår, kan monitoreres. Man kunne måle, at hormontallet stiger på dig, så man kan også begynde at se, hvornår du knalder osv. Alt vil kunne måles med de her små chips. Altså alt kropsligt, der foregår, for den kommer til at sidde i forbindelse med din krop og din celler og dine blodbaner, så den kan måle alt. Så det er sådan, hvad der kommer til i orden til at ske med os mennesker i det her Internet of Things og hele den her, nu skal jeg lige huske alle ordene, transhumanisme-bevægelse, vi er på vej ind i nu. Det er det, der bliver at foregå. Der kommer også til at komme sindssygt mange EMF-felter ud af det her, som du næsten kan regne ud. Fordi alle de her dæmser, for at de kan fungere, så er de nødt til at sende et EMF-signal ud igennem 5G-systemet og ind til databaserne. Det er klart. Altså, det skal jo frem og tilbage i dataen. Så der kommer til at være sindssygt mange felter. Og ifølge den her kilde, der hedder Statistica.com, det er sådan en stor statistisk database, mere tørt og faktuelt bliver det ikke, der regner man med, at vi har mindst 75 milliarder Internet of Things devices kørende allerede per 2025. Andre kilder siger så, at allerede næste år har vi 26 milliarder mindst. Men lad os så bare gå frem til 2025, og så regne med de her 25 milliarder enheder globalt. Så kan du næsten regne ud, hvor meget EMF-strålen der kommer til at være, og alt i babys bliver i din egen sko, i dine døre på dine mælkekartoner. Så der kommer til at være en massiv eksplosion af dit tøj og alt det der, det kommer til at sidde i. Der kommer til at være en massiv eksplosion af EMF-felter, bitte små EMF-felter. Og der vil alle tilhængerne som altid sige, jamen sådan lige det EMF-felt, det gør ikke noget. Og det har de sandsynligvis ret i. Sådan et lille EMF-felt, det gør ikke noget. Men der kommer jo ikke til at kun at være et lille EMF-felt. Der kommer til at være EMF-felter overalt. De er allerede busserne nu. Wi-Fi er bussen også i øvrigt. Men det kommer også til at være på alle de andre ting, som sagt, mælkekarton og lukkespapir. Alting kommer det til at være på. Så pludselig så er der en eksplosion af sender, og der er også en eksplosion af EMF-felter overalt, på alle gadgets, alle dimser, i dig og omkring dig, og måske endda i dig, som sagt, ja. Det kommer til at være over det hele. Så du kommer til at blive eksponeret for rigtig meget mere stråling. Og det er det, man altid skal huske, når vi snakker om de her store ting, de her store bevægelser. Man er nødt til at kigge på det samlede billede. Man er nødt til at kigge på det, man kan kalde for den akkumulerede effekt. Det vil sige, du er nødt til at kigge på den totale effekt af, hvad der foregår. Og ikke kun hele tiden på den lille del. Fordi folk vil altid sige, at det er kun en lille chip, det er kun en lille dit, det er kun en lille dat. Og der skal du, vil jeg anbefale dig, begynde at overveje, og igen at tænke holistisk og hele tiden insistere på, ja, det gør, at det kun er en lille dimmer, og den ikke er så slem, og en lille dimmer, og den heller ikke slem.
Men det samlede, den samlede effekt, den totale effekt, den bliver jo kolossal. Og det er det, vi skal huske at forholde os til. En sidste ting, før jeg kommer til sidste punkt, der også har med det her paradigme at gøre, altså Internet of Things-paradigme, det er, at der er jo mange af os, der har lagt mærke til i rapporter om, at 80% af jordens insekter er forsvundet. Bierne er på vej væk. Og der er mange, der siger, hvad skal vi gøre ved det? Og der skal du forstå, at det, der virkelig foregår, er, at der bliver skabt en ny forretningsmulighed for konglomeraterne. Fordi hvis du kan forbier alt den slags lort af vejen, alt den slags gudskabninger ud, så kan man begynde at tjene penge på også at få bestøvet blomsterne. Prøv at forestille dig, en milliardindustri det er, hvis man pludselig kan bestøve blomsterne med de her små mikrodroner, der er på vej. Så er der mange, der siger, mikrodroner, det lyder konspiratorisk, og der vil jeg bare sige, jeg har selvfølgelig lagt et link ind til Illustreret Videnskab. Det er godt nok noget, du skal betale for at komme her og se. Men bare du klikker det ind, så vil du stadig kunne se nok derinde. Der står nemlig helt tydeligt, at nu er forskerne i fuld gang med og har allerede udviklet mikrodroner, som ligner insekter, bitte, bitte små droner, som selv automatisk kan flyve rundt og bestøve alle planterne. Så på den måde kan du se, når de uddør insekterne, på grund af alle EMF-felterne, vi ikke vil snakke om, når de så uddør, så står der altså hele den her entourage klar af kæmpe industrier, som endelig kan få fuldt patent, og endelig fuldt ud kan overtage og få monopol på produktionen af fødevarer. Det kan blive den nye benzin i vores nye tidsalder. Vi vil desperat få brug for de her kunstige skabninger til at flyve ud og ordne bestøvningen. Selvfølgelig vil det aldrig nogensinde være lige så effektivt som naturen, som Gud. Det var aldrig nogensinde lige så billigt, og det var aldrig nogensinde lige så smukt. Og der er ingen æstetik i det, og der er ikke nogen, der snakker om, hvad med alle de milliarder af små enheder, der falder ned rundt omkring, og de ikke fungerer, ikke kan flyve og falder rundt ned rundt omkring i markerne efter en gang regnvejr osv. Det snakker vi ikke om. For det er ligegyldigt. Det handler om profit. Og det er du nødt til, og det er vi alle sammen nødt til at forholde os til. Den her verden handler i dag om profit. Og det er den mest... Når det kun bliver profit efterhånden, så er vi faktisk henne ved det, der er satanisk logik, som er jeg, mig, mit, og skider med alle livsformer, skider med alt Guds skaberværk. Lad det hele falde til jorden. Lad det hele lortet dø. Det er lige gyldigt, bare der penge. Så det er der, vi er på vej hen, og som sagt, det der med, jeg tror ikke på mikrodronerne og alt det der, ja, godt, du tror ikke på det, fordi du kan google det, så skal du bare vide, google det lidt. Selv Illustreret Videnskab skriver om det, og der er masser af store videnskabelige websites, du kan google det på, og så vil du kunne se, at man har udviklet mikrodroner, og de kan flyve, og de kan det hele, de kan selv opsøge blomsterne og alt muligt. Og så kan de på en eller anden måde rende rundt den der blomst, og så foregår bestøvningen. Så det er altså det, der kommer. Så det samlede billede er som et punkt 5 her, som vi så runder af videoen af her med. Det samlede billede er jo så, altså, at vi er på vej ind i det her Internet of Things-paradigme. Og som du kan høre, så kommer det til at medføre den her kombination af total overvågning og alt, hvad der overhovedet foregår. Altså alt fra din toiletbesøg til hjertets bevægelser i din baby. Alt vil blive sendt ind til databaser og registreret. Total digitalisering af alting, økonomi, din bevægelsesmønstre, som sagt, din krop, alt. Og det betyder, at du ikke længere er et frit menneske på nogen måde. Du kan ikke længere gøre noget, der ikke registreres. Kan du se det? Alt registreres. Alt, hvad du gør, alt, hvad du er. Selv din kropslighed registreres. Alt, hvad du foretager dig, registreres døgnet rundt. Når du tager mælk ud i køleskabet, alt. Du er ikke længere fri. Du bliver en slave. Du er et systemisk produkt, som der kan udvindes kapital af. Og så er du selvfølgelig også en arbejdskraft, som der kan udvindes kapital af. Og det er det, der bliver det formål under Internet of Things. Det sidste under det her punkt 5, som vi er nået til nu, det er det her med kvælning af alle frie stemmer. Fordi det er vi nødt til også lige at få snakket om. Det er faktisk mit punkt 4, som jeg lige sprang lidt henover, som lapper lidt over til punkt 5, som jeg lige skal huske at nævne også. Og det er det her med de frie stemmer. Fordi for hele det her store billede, som jeg var lige ved at konkludere på lige før, for at vi kommer frem til hele det her store billede, så er det jo vigtigt, at de frie stemmer standses. Du skal ikke have den her type information, du får nu. Det er ikke meningen. Du kan også sige, at der kommer ikke noget om det i mainstream-medierne. De skriver lidt om tingene hver for sig, men de vil aldrig nogensinde lave den her syntesedannelse til dig, som du kan høre på de her ufine steder som her. Så derfor så er det enormt vigtigt, at man kvæler de frie stemmer. Og der er for eksempel en kæmpestor folkelig organisation nu, der hedder AVAS. Og AVAS, de kører en stor kampagne aktuelt, hvor at de
under vanlige, umiddelbart positive forklaringer, begynder at argumentere for, at vi skal altså begynde at vende tilbage til mainstream-medierne. For de små medier, det er fake news, siger de. De små medier er fake news, og de medfører forfærdelige valg, og det har de også gjort. Fake news har medført forfærdelige valg, blandt andet i Venezuela, det er fuldstændig rigtigt. Men problemet er, at hvis man kvæler de små medier over en hånd, alle de små medier, alle sådan nogle små uafhængige blogger også som mig, fritænkerne og sådan noget, som der ligesom ligger i hele Avasses idé om censurering af Facebook. Hvis man gør det, så kan du godt se, hvad der er tilbage. Så får man kvælt de sidste stemmer, der kan fortælle dig sådan nogle ting her, og tilbage har du kun mainstream-medierne, og så er du tilbage ved den gode gamle matrix-informationsstruktur, hvor at alt er i orden, fordi alt er godt, kig væk, alt er godt, kig væk, og hvor alle krigene bliver retfærdiggjort, fordi det mainstream-medierne mere og mere efterhånden er under konglomerats kontrol. De kontrolleres af økonomiske interesser, først og fremmest. Så det er det næste, eller det er det sidste virkelig vigtige brik, og derfor kommer du til at høre meget mere om fake news og alle de her ting. Du kommer til at høre meget mere om undskyldninger for at kvæle de små medier, kvæle sådan nogle som mig og andre, Tabt Tråd for eksempel, og Mads Palsvig og nogle af de her få stemmer, der er i Danmark. Det kommer du til at høre meget mere om, hvorfor vi skal lukkes ned over det hele. Så det er lidt det, der ligger forude. Og med hensyn til den lukning af de frie stemmer, der vil man bruge påvirkningsloven, som man netop siger, at hvis du på nogen måde kan knyttes til russiske efterretningstjenester, det vil ikke rigtig forklare, hvordan det skal gøres, men hvis du på en eller anden måde kan blive knyttet til de russiske onde russere, så kan man give det op til 12 års fængsel. Og man også nu i USA begynder at køre nogle store kampagner om, at RT, altså den russiske nyhedskanaler, som ofte er meget kritiske for, overfor hvad der foregår i Vesten, de bliver også ligesom kigget på som super onde. Og det hele pointen er, at alle, der ligesom siger noget andet end de vestlige medier, de er onde. Og det betyder jo, igen, det er en måde, det her med de onde russere og de onde russiske medier, og at det er russerne, der sidder og sponsorerer folk som mig og andre, til at sige noget som helst andet end mainstream medierne. Det er der, vi er på vej hen. En fri stemme, en hver fri stemme, der taler i det her land, skal helst associeres hen ad vejen med de russiske onde. Som du altid har lært af de onde, jo. Det ved vi jo alle sammen, de er jo så forfærdelige onde. Så ideen er at associere folk som mig og Mads Palsvig og alle mulige. Det er de ikke begyndt på nu, men det vil være næste naturlige skridt med de onde russer. Man er nemlig allerede begyndt, nu kan jeg fortælle dig, at associere 5G-kritikere, er man begyndt at snakke med, at de kommer fra Rusland. Så al 5G-kritik er nu pludselig sådan lidt russisk. Det er ikke noget, man siger i Danmark endnu, men man er begyndt at sige det i USA. Så er det kun et spørgsmål om tid, før vi kommer til at se det her også. 5G-kritikere er lige med de onde russere og købt af de onde russere, og så kan vi få lukket den debat og få os til at holde kæft, den lille bitte gruppe fritænkere, der er i Danmark, og den er lille. Så det er det sidste del af den helt store ligning, jeg prøver at nå frem til den her video. Hvad det er for en virkelighed, man gerne vil frem til, for at man går den derhen, skal man også lukke kæften på os små fritænkere, selvom så du nok kan regne ud, ja, nogle af os føles, jeg føles af knap 4.000, nogle andre føles af 1.000, nogle føles af 2.000 osv. Og vi har begrænset rækkevidde, men vi får da lov at komme ud til nogen af jer, trods alt nogen af jer. Men vi kan jo slet ikke matche TV2 eller noget andet. Men alligevel er vi en trussel, fordi nogen bliver bevidst om de her ting. Så det vil du også opdage, at der vil blive mere og mere fake news, kommer vi til at høre mere og mere om, og det vil blive svejset mere og mere sammen med 5G. Alle, der siger noget imod 5G, alle, der siger noget imod Internet of Things, kommer vi også til at se, vil man sige, er fake news folk. Så det er det, vi er på vej hen. Og som sagt, den store konklusion til allersidst, som jeg har skrevet punkt 5, det samlede billede er altså, om vi får fjernet dissidenterne og de frie stemmer, det er altså, at vi kommer til et samfund med total overvågning, total digitalisering, kvælning af alle frie stemmer, og lige med digitaliseret fascisme. Selvfølgelig pakket pænt ind i burgerpapir i de flotteste farver og grædende klovner og dansende papegøjer. Bare roligt, alt det bliver der. Ølene bliver der. Virkelighedsflugten bliver der mulighed for. Hashen vil sandsynligvis blive legaliseret. Alle mulige rusmidler vil hen ad mig blive legaliseret. Don't worry, der bliver masser af escape routes, fordi det kan man profitere på. Det skal der nok være. Men regningen er, at der ikke en eneste af os, som er frie til sidst. Det er regningen.
Hvis du synes, den her video har været givende, inspirerende, informerende på nogen som helst måde, så har jeg brug for din hjælp, sådan som jeg altid har med de her videoer. Og du ved jo godt, hvorfor. Fordi vi er kun os. Jeg siger det igen og igen. Vi er kun dig, og vi er kun mig. Vi er kun en lille håndfuld. Vi har brug for hinanden, venner. Ikke? Og jeg har brug for din hjælp. Og der er del den her video. Del den vidt og bredt. Kommenter ned under. Uanset om du har lyst eller ej, bare gør det alligevel. Skriv missekat for min skyld. Så jeg godt kan læse, hvad du skriver, når du siger noget seriøst. Men skriv hvad som helst. Fordi det får Facebook til at dele det her bredere ud. Det er sådan virker algoritmen bare. Så vær sød at skrive en kommentar. Og når du deler, så skriv noget til dine venner også på din egen side. Fordi så har folk det med at læse. Hvis du bare deler videoen uden noget, så får de ikke set videoen. Så skriv, hey, det er en fed video, bla bla, et eller andet. Fortæl dem, hvor folk skal se den. De stoler på dig. Lad dem, og på den måde kan du hjælpe med, at den kommer videre ud. Så lad dem høre og se den her video. Og lad os hjælpe os ad, venner. Fordi jeg har brug for jer, I har brug for mig, vi har alle sammen brug for hinanden. Og det er virkelig den verden, vi skal til at bygge. Men det ved de bare ikke endnu. Men det ved du og jeg. Tak for din hjælp, tak for din tid, tak fordi du delte den her video. Og nu er jeg jo kristen, så jeg slutter med at sige noget forfærdeligt her til sidst, som jeg synes er meget smukt også. Guds fred og kærlighed til dig. Pas godt på dig selv, og pas godt på hinanden. Vi ses.